Sådan kommer du ind, hvor der er opsat dørstationer. Følg anvisningerne her i guiden for at se, hvordan du bruger dørstationerne på DTU. På DTU er der opsat dørstationer ved alle hovedindgangsdøre. Du skal bruge dit aktiverede adgangskort, når du skal ind i bygningen efter åbningstid. Hold dit adgangskort op til kortlæseren i en afstand af 1 cm. Den grønne diode blinker, hvis kortet er godkendt. Indtast din personlige 4-cifrede PIN-kode og afslut med firkant. Den grønne diode lyser grønt, og døren er nu låst op, så du vil kunne komme ind. Virker dit adgangskort ikke, bedes du kontakte vagten på telefonnummer 45 25 33 55. Uden for normal åbningstid kan du trykke på klokkesymbolet, og vagten vil være behjælpelig med at åbne døren. Du har nu hørt om dørstationerne på DTU.